velkommen til min egen lille video. Så ja, hej. Det er min første dag til jobbet, så de skal reklamere en med. Hvad? Klokken, altså, det er klokken. Ved du, hvad den er? Jeg ved ikke om klokken. Nej, jeg har ikke uret på mig. Ved du, hvad klokken er? Nej, jeg ved stadig ikke, hvad klokken er. Nej, men ved du, hvad klokken er? Nej, jeg ved ikke, hvad klokken er. Ved du, hvad klokken er? Jeg ved ikke, hvad klokken er. Jeg skal vide, hvad klokken er. Jeg ved det ikke. Nå, okay, men jeg skal vide, hvad klokken er. Jeg ved det stadig ikke. Jeg Kan du ikke gå et andet sted hen? jeg skal vide, hvad klokken er. Prøv at spørge nogle af dem, der er derovre. Jeg skal vide, hvad klokken er. Jeg ved ikke, hvad klokken er. Hvad klokken er. Lad mig nu være. Og jeg ved, Jeg ved ikke, hvad klokken er. Sæt det nu. Jeg ved ikke, hvad klokken er. jeg ved, hvad klokken er. Nej. Hvad er klokken? Jeg ved det ikke. Ved du ikke, hvad klokken er? Nej, jeg ved ikke, hvad klokken er. Jeg skal vide, hvad klokken er. Jeg ved ikke, hvad klokken er. Jeg ved, hvad klokken er. Jeg ved det ikke. Jeg skal vide, hvad klokken er. Jeg skal vide, hvad klokken er. Jeg ved det ikke. Jeg skal vide, hvad klokken er. Jeg ved det stadig ikke. Jeg vil gerne vide, hvad klokken er. Ved du hvad? Nej, jeg ved det Jeg ikke. vil gerne vide, hvad klokken er. Ved du, hvad klokken er? Nej. Nå, okay. Nej. Ved I, hvad klokken er? Nå, okay. Du skal lade være sindssygt. Jeg ved det ikke. Lad mig nu være. Jeg vil vide, hvad klokken er. Jeg ved ikke, hvad den åndssvage klokke er. Jeg ved det ikke. Jamen, jeg vil vide, hvad klokken er. Jeg ved det ikke.